Hvad så allesammen, mit navn er Jeppe, og jeg har lige spist kyllingekaj. Det vil sige, at min mund smager virkelig meget kyllingekaj lige nu, og min ånden. Den dufter også virkelig meget kyllingekaj. Det er faktisk lidt ulækkert. Det blev lidt bedre, men jeg kan stadigvæk dufte det der kaj, det er fucking klar. Hver gang jeg spørger jer, om den her video kan ramme 10.000 likes, så sker det altid, og I liker altid op til sådan 13-15.000 likes eller sådan der. Så bare lige for sjov skyld, og lige sådan, så I også kan få en udfordring derude, for jeg føler, at 10.000 likes, det er lidt for nemt for jer derude. Så lad os prøve at se, om den her video kan ramme 18.000 likes. Det er altså mange mennesker, men pause den her video lige nu, gå ned og like videoen, og så lad os se, om vi kan ramme 18k. Okay. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg laver lige nu. I dag skal vi simpelthen lave endnu en eksperimentvideo, fordi jeg har lavet nogle eksperimentvideoer før på min kanal, og de er gået pissegodt. I kan meget godt lide dem, og det er jeg glad for, fordi jeg kan også godt lide dem. Lad os lave nogle flere af dem, tænker jeg. Så i dag bliver simpelthen en eksperimentvideo, så jeg har forberedt helt vildt mange mærkelige eksperimenter, som I nu skal til at se. Det er første gang, jeg laver dem, så jeg fatter højst sandsynligt af, hvad fanden der foregår. Men det tager vi med. Det er pissefedt. Jeg kom til at tænke på en ting. Jeg har ramt 100.000 subscribers for en del tid siden. Men jeg tror ikke engang, I har set den der playbutton, man får, to sekunder. Hold nu kæft, mand. Jeg tror ikke engang, I har set den før. Jeg ved ikke, hvor fanden jeg ikke har vist den frem til jer. Jeg har vist den på Instagram. Men der er nok nogle af jer røvhuller derude, der ikke følger mig på Instagram. Men i hvert fald, jeg tror ikke, jeg har vist den frem til YouTube. Den er taget sådan her ud. Man kan ikke se en skid på grund af lyset, men meget mærkelig vinkel, jeg holder den i. Men der står altså Jeppe Ølgaard. Det her har været en drøm. Hvorfor fanden takker jeg? Det føles så mærkeligt at takke for den nu, hvor det er noget tid siden. Men I skal stadig bare vide, jeg er fucking glad for den her. Og den hænger lige her på min væg og pynter. Og hvis du er ny her på kanalen her, så tryk på den store røde knap hernede og bliv en del af min familie. Det vil jeg så super meget pris på. Og så får du meddelelse om, hvornår min næste eksperimentvideo kommer ud. Når I ser den her video her, så er jeg i Spanien med Tobias Møller, fordi han skal have noget farve, fordi okay, stop. Og I kan følge med på Instagram på stories og nogle billeder, som vi lægger op. Ja, vi skal bare i gang med de eksperimenter her. Så lad os komme ind til det første eksperiment. Hvad fanden laver jeg? Jeg kan lige så godt være ærlig med jer. Det her eksperiment, det er det, jeg glæder mig til allermest. Så det er det, vi skal starte med. Vi skal bruge en hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det hedder? Hvad fanden hedder det her? Bro. Hvad så, mand? Hvad så, bro? Hvad fanden hedder det her? Hvad er det, der hedder? Hvad fanden er det? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, mand. En skål med et ben. Det er et glasfad. Det er et fad. Det er et glasfad. Okay, tak, bro. Okay, jeg hørte lige min højre øresnegl, at det her hedder et glasfad. Men ja, vi skal simpelthen have hældt noget af det her acetone i. Det er sikkert pissehammerende giftigt. Og det er pisse brandfarligt. Sådan der. Det lugter virkelig. Det er ikke noget, man skal dufte det her, tror jeg. For satan, mand. Jeg fik at vide min mor, tak mor, at det blejer af helvede til, så man skal ikke få det her på tøjet. Okay, vi skal have noget det her op i. Det er fint det her, tror jeg. Nu drypper den helt vildt. Hvad fanden gør jeg med den nu? Jeg kan ikke stille den nogen steder, for så afblejer den jo. Det her, det er sådan nogle flamingokopper. Vi har en flamingokop her, og så har vi noget acetone, som jeg ikke ved, hvad fanden gør. Udover det afblejer og stinker virkelig, virkelig meget. Det der så skulle ske, det er, at jeg tager den her kop ned i det her shit her, og så ætser koppen, så forsvinder den i det her klamme vand. This. What? Fuck, det ser fedt ud. Nej, hvor griner han. Okay, jeg prøver lige at speede det her klip op, for det tror jeg, det ser helt vildt sejt ud. 1, 2, 3. Hvad fanden sker der? Jeg vil godt give en kemisk forklaring på, hvorfor det virkede det her, men jeg ved det simpelthen ikke. Jeg har ingen anelse overhovedet. Det der, det var fucking sejt. Men vi skal lige prøve det med alle de her kopper. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6. 14 kopper her. Kan det her smelte 14 kopper? 1, 2, 3. Det kunne være så fedt, hvis det gik hurtigere det her, mand. Kom nu, mand. Det bobler helt sindssygt, og det stinker fucking meget. Det er sikkert pissegiftigt. Det var mega satisfying at gøre det, der vil jeg godt lige sige. Jeg er bange for at spille. Der ligger sådan en hvid klat flamingo i det her nu. Vi skal videre! Okay, det næste eksperiment bliver virkelig, virkelig mærkeligt. Det her er et æg. Prøv, jeg ved det ikke. Internet er et mærkeligt sted, okay? Der stod, at jeg skulle altså brænde ægget sådan her. Det er det mærkeligste, jeg nogensinde har prøvet det her. At brænde et æg. Hvad fanden sker der? Nu er ægget blevet sådan lidt halvmørkt på den ene side. 1, 2, 3. Det gjorde det overhovedet ikke. Og der sker heller ikke en skid der. Der skulle ske alt muligt sindssygt. Sker der noget? Der sker ikke en fløjtende fis. Vi kører videre til næste eksperiment, som forhåbentlig går rigtigt.
Nu kommer min mor hjem. Hej mor! Hej mor! Jeg har lige brændt det æg. Har du brændt dit æg? Ja. Det næste er, der skal vi bruge et lys, og så skal vi have noget ild. Hvor fanden har vi ild? Så skal vi lige have tændt det her svin her engang. Svinet er tændt, svinet er tændt. Jeg har en glasbowl her med noget vand i, så fyrer jeg det her stearinlys om på. Okay, det flyder, og det er stadig tændt. Okay, hvis jeg så tager det glas her, så presser lyset ned under vandet, så skulle det stadig brænde. Ja tak. Ja tak. Jeg håber for mig, I kan se det. Det var faktisk ikke engang særlig sejt, i forhold til hvad jeg lige regner med. Og det her eksperiment, du nu skal til at se, bliver fucking fedt. Okay, det næste eksperiment skal vi bruge sådan her. Det er et fladjern, og som dreng har jeg ikke en skid forstand på, hvordan det her fungerer. Der er en tændknap. Jeg har tændt knappen. Hvor varmt skal det være? Det skal være fucking 200 grader, mand. Mor! Ja! Må jeg lige få noget hjælp? Hvordan ved man, at det her fladjern her, det er 200 grader? Det er 200 grader nu, skal. Er det 200 grader ja. Nu? Ja. Det, der skal ske nu, det er det her. Det er en bong. Der står ikke en skid på overhovedet, men det er en bong, sådan en, du får udleveret i Rema 1000, Fakta, Bilka, Netto, også Matas. Det der med bonger, det er, at når der kommer det der print på, altså hvor du står, hvor meget du skal betale og sådan noget der, så det er ikke farve, der kommer på. Fordi at hvis du kan mærke til det, så kan du kan ikke gnide farven af. Det er ikke farve, der kommer på. Det der kommer på, jeg tror det er varme, fordi når man tager det glatjern her, og så presser imod, og så kører det ned igennem den her bong her, så bliver den helt fucking sort. Hvorfor tager jeg just der, da jeg sagde sort? Så lad os fucking prøve, mand. Jeg håber for mig, det virker det her. 1, 2, 3. Det var fucking sygt det der. Så på en eller anden måde, så må det ikke være blæk, der kommer på det her. Når der står, hvor meget du skal betale, så må det være varme eller sådan noget der. Så det skal vi prøve resten. Det blev vildt igen. Det skifter farve, så er det. What the f... Okay, lad os bringe den til. 1, 2, 3. Det fatter jeg ikke en fucking skid af. Jeg havde ikke regnet med, at man kunne få sjov ud af en fucking bon. Er det ikke en bon? Altså B-O-N, bon. Men jeg tænker lige, vi skal prøve det en gang til med sådan en meget fucker lang bon her. Bon for helvede. Lad os gøre det. Er det fucking lang, jo? Er du sindssyg? Hvor ser det så fucking sejt ud det her, mand? Prøv så. Så skifter den farve til hvid. Og så bliver den sort. Okay, hvis nogen af jer ved, hvorfor at den skifter farve og sådan noget der, så skriv lige noget kommentar på det, for jeg forstår ingenting overhovedet. Det er jo alt for fedt det her, jo. Altså, hvad fanden sker der? Altså, jeg fatter ikke noget, og jeg troede ikke, det her eksperiment det ville være så fedt. Men det, jeg er rimelig imponeret over det. Jeg fatter det simpelthen ikke. Men det jeg fatter, det er, at vi skal videre til næste eksperiment nu her. Til det næste eksperiment skal vi bruge balloner og nogle fucking, hvad hedder det her? Grillspyd, det er det, det hedder. Og så tager vi en ballon og puster den op. Nu har vi simpelthen en ballon og et grillspyd. Vi kan godt blive enige om, at hvis jeg fyrer grillspydet igennem det her, så springer den. Ej. Jeg hader den lyd. Nu skal jeg puste en ballon op igen, mand. Og det der hele eksperimentet ved det her, det er, at man kan stikke den her igennem en ballon ved den her dut lige her, uden at den springer. Grunden til det er, fordi rundt om ballonen, så er der sygt meget tryk på ballonen. Men lige herop, så er der ikke så meget tryk. Gav det mening? Det håber jeg. Og det kan man bare. Jeg elsker de der eksperimenter, hvor det der meningen, det er, at der ikke skal ske noget overhovedet. Så. Og den her lille dut hernede i enden, røven på den. Ej, det lyder så ulækkert. Men I ved, hvad jeg mener. Det der weak spot lige her, der burde man også kunne stikke den ind her igennem. Og det tror jeg ikke, man kan, men nu prøver jeg fandme. Jeg har nøje over det her. What? Sindssygt! Og hvis man bare tager dem ud, så siger det en mærkelig lyd, kan høre den. Så det med jer, der ikke kan lide at springe balloner efter en fest, så gør det i ikke røven. Fuck, de ulækkert. Bunden og toppen på den, for så springer den ikke, og så siger den ikke den der nøjeren høje lyd. Vi skal videre til det næste eksperiment. Og det næste eksperiment, det er en klassiker. Der er nok mange af jer derude, der har prøvet det før. Og det er selvfølgelig Mentos og Cola eksperimentet. Men jeg tænker, at vi skal prøve med en hel pakke Mentos og se, hvad fanden der sker nu her. Så lad os gå udenfor. Og lad os se, hvad der sker. Vi kom udenfor, og jeg står i en virkelig, virkelig akavet position lige nu. Er du sindssyg? Jeg har købt en pissehammerende billig cola her. Og så har jeg købt nogle Mentos. Og jeg har skåret hul i toppen her, og i bunden. Bum. Og så tænker jeg, at jeg vender bunden i vejret på den her i colaen. Og så skubber jeg alt, hvad jeg kan med mine pegefinger. Så alle Mentosene ryger ned i ret hurtigt. Okay, 3. Jeg vil godt være ærlig med jer. Det ser ret fedt ud, men jeg har sgu regnet med, at den vil være sådan... okay, 5 meter høj er også meget. Lidt fesen, men også ret fedt. Det er jo bare en klassiker. Alle kan lide den, alle synes den er fed. Det var alt for den her eksperiment video her. Jeg håber du kunne lide at se med. Hvis du lige nu keder dig mega meget, og det gør du højst sandsynligt, fordi du ser YouTube, så se nogle af mine andre videoer. Jeg har lavet røv mange videoer, så der er helt sikkert nogen du godt kan lide der. Og sidst, men ikke mindst,
Lama er dejlige. Ses.